Hej og velkommen til den her lille video. I dag der skal vi simpelthen spille noget controller gaming, og i den anledning der har jeg simpelthen valgt at gå ind på min anden bror, fordi så kan jeg undgå det her match, skill-based matchmaking. Det betyder selvfølgelig også, at mange af dem jeg kommer imod, det er AIs og bots og rigtig dårlige spillere. Så ja, det gik rigtig, rigtig godt med kills. Jeg fik faktisk lige så mange kills i et game, som man kan se mine levels her. Er lidt clickbait at kalde 17 kilo ind på controller eller noget i den stil. Jeg ved ikke, hvad jeg kalder videoen nu. Nu var det AIs. Det er det muligvis. Men det er lige meget. Jeg clickbaiter ikke så tit, så nu gør vi det lige. ja, det er dumt. Det er dumt. Hvis I kan lide den her video, så må jeg meget gerne smide et like og abonnere på kanalen, hvis jeg kæmpe så pris på. Ikke mere sniksnak fra min side af. Lad os bare komme i gang. Noget jeg ikke forstår, det er fordi nu controller-ting, det er lavet om. Så jeg ved ikke det der med... Førhøjden hedder det sådan en legacy, men nu er det linjer og eksponentielt, og det er noget med at gøre med, hvor meget man skal bevæge controlleren, før den sådan hurtigt kommer op i speed, tror jeg det er. Ja, jeg ved ikke. Jeg har taget den på linjer. Det skulle læse det skulle være sådan mest optimale, sådan close range og ramme, og det andet det er måske nemmere på ranged. I don't know. Ja, vi må prøve os frem. Hey, hvordan emoter jeg? Det gør jeg sådan der. Den har jeg der, så skyder han. Og den har jeg også, den har jeg også. Og den der, ja. Okay. Ja, men jeg har ikke været så mange steder på mappet, som man kan se her. Jeg har været der, hvor vi brugte den her account, dengang vi skulle sådan spille med mobilspillere, sammen med Pimps og Fondok. Og der har vi åbenbart været de steder der. Så jeg tænker, vi skal lande, vi lander... Lyst til at lande Aiden, som jeg dør 100% en bot, fordi... Jeg kan ikke finde ud af, vi lander risky. Når man... En controller må også lidt... Den driller lidt. Den er åbenbart lidt, lidt dårlig, så den vil gerne til den ene side. Jeg håber ikke, der kommer til at... fucke mig op. Der. Så er den der. Så... Nej. Ja, okay, det var ikke lige den, jeg tænkte mig at bruge, men... Nu blev det sådan. You can throw, consume, yes, skide godt. Ja, det... Ja, kommer jeg til at vinde game? Nej, det kommer jeg ikke til. Men ja, jeg ved heller ikke lige, hvad jeg forventer, at det skal ske. Få et par kills måske, det kunne da være en start. Nu bliver det vildt, Nej, det var ikke sådan. Skal jeg... Og så... What? Og sådan... Og så... Nej, den skulle jeg ikke lige bruge, jeg skal... Der. Og så... Så... Der er den der. Og så... Det bliver en pain, det er jo. Og det er bedre at hotdrover. Og så sådan ligesom lære, hvad fanden det egentlig er, jeg skal gøre, frem for at lande og bare loot helt vildt meget, og så dø i den første fight. Så jeg tænker, jeg skal ned i Pleasant, hvor der nok lander en del mennesker, og så må jeg bare simpelthen få nogle kills. Det kan jeg nok ikke, men... Worth a shot. Og der er en lama. Hvordan markerer jeg? Ja, det ved jeg så heller ikke. Der er en lama herovre. Den tager vi. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg tager den. Fordi... Jeg kan jo ikke... Altså, jeg kan jo ikke rigtig... Hvad hedder sådan noget? Okay, der får jeg lige en masse ting. Fordi jeg... Åh, men... Det tæller bare med lama, what the fuck? Nå, Ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænker, at jeg skulle have en lama, for jeg kan ikke bruge en masse alligevel, fordi jeg ved ikke, hvad jeg laver, så... Det var ikke... Fuck. Og så skal vi bygge, og så sådan der, ja, og så skal vi lige reload den her, ja. Og der er en big chest. Og så, ja da, nej, det var ikke det, jeg ville. Jeg vil gerne first ham, så jeg kunne få den. Det var ikke ham, der havde sniperen, det var ham. Det går helt galt, det her. Jeg skal lige reload. Nej. Lad være, don't. Ja, lad være, nej. Du skal lade være. Og så... Nej, jeg skal lige huske... det der med, at jeg skal bygge... Det er sådan en skift imellem. Det er forkert knap, det der. Så skyder vi. Kom ned. Ja, og så... Jeg kan ikke finde ud af det her. Oh my god. Og det er også bare en bot, jo, men...
Okay, så mission Foot Kill, den er stadigvæk lidt, den var tæt på der. Men ikke tæt nok. Der er nok en hen, der er faktisk to henchmans. Så det er jo en start, kan man sige. Min spottet. Sætter lige et rigtigt skjold der, så kan jeg læse dig imens. Måske. Ej, jeg skal lige reload. Nej, og så skal jeg lige gøre det der også. Og så skal jeg lige reload. Nej, det er lidt uheldigt. Og så skal jeg lige... Der, yes. Jeg er kommet til at trykke på alle fire knapper, det der problemer. Og så... Jeg kan ikke finde ud af det her. Hvorfor jeg tænkte, at det var en god idé, helt ærligt. Jeg tror, jeg bør lande herovre ved sløbtokken. Fordi jeg tror også, det er en god idé, hvis jeg får fuld skjold til at starte med. Nu bliver det godt. Det er forkert knap. Nu bliver det godt. Okay, så der er en herinde afsted. Åh, det kan være min første kill, det her. Jeg tror, det der, det var en bot. Men... Det var pænt meget en bot. Men... Det er et kill. Så jeg nakker en henchman og en bot indtil der. Hvordan laver jeg cones? Ikke sådan. Crouch. Det var ikke, nej, det ville jeg ikke, det der. Og så skal jeg lige ud igen her. Så der skal vi lige op her. Det var for meget. Ej. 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 Ja da. To kills den her gang. Skide godt. Og det der, det tror jeg er en rigtig spiller. Det tror jeg. Kæmpe mangel på shot. Nej. Jeg tror måske, det er en bot, ham der tror, der er ude og skyder. Så han kan skyde for dem der gerne. Kan I lige rykke? Ja, præcis. Så skyder han for dem der. Åh, kæmpe laser. Ja. This is the one. Jeg nakkede en og to bots. Men... Det er lige meget. Det tager jeg med. Det er derfor, jeg gik på den her account. Det er for, at jeg er dårlig spiller. Jeg har faktisk ingen idé om, hvordan åbner man kortet. Er det bare sådan der? Okay, for jeg skal lige... Jeg ved ikke, hvor langt jeg skal til zonen. Det er lidt... Ej, det er lidt ægget. Hvorfor går jeg nu? Hvorfor går jeg? Vent, der er en der. Det tror jeg også var en bot. Lige meget. Hvorfor autorunner jeg ikke? Hvad sker? Hallo? Har jeg slået noget fra? Nå, okay, den skulle fra. Nu tror jeg... Sådan der. Okay, jeg ved ikke. Det er noget med... Der er noget, der er så til, som ikke skulle være på, åbenbart. Okay. Skide godt. Jeg tror, vi er Gucci nu. Vi hører fight. Og der er det, jeg charger. Men jeg skal lige loot også. Sådan. Og så charger vi. Og så... Der er det, jeg hører fight. Det er også en bot. Det er lige meget. Og så tager vi lige den her. Og så går vi lige herover. Går vi efter ham der, fordi han bygger. Hvor jeg skulle... Ej, nu skal jeg lige have den rigtige våben sammen. Så! Åh! Det er kun bots imod, det er skide godt. Det er perfekt det her. Så har jeg faktisk en chance. Altså problemet er, når jeg ser folk, ikke? Så går jeg i panik og trykker på alle de forkerte knapper. Ja. Men der er jo flere herovre. Ja da, do your dishes, det er også en bot. Kæmpe high kill game her. Weapon, det får jeg også en achievement. Og jeg får en loading screen. Ej, jeg var ikke valgt bare, så det er lige meget. Jeg har spillet så, hvor dårligt jeg ramte i de to, tre første games. Så derfor har jeg så fået en masse bots at spille mod nu. En båd. Fordi jeg vandt. Der er sådan, jeg død her. Jeg er vant til at sådan spille Rocket League og sådan noget, så der styrer man jo et køretøj, og det spiller med controller. Ja, folk, det er rigtige spillere, så. Det er ikke godt. Ej, det er ikke godt. Hvordan går jeg ud? Det er heller ikke godt, det der. Ej, det er overhovedet ikke godt. Jeg ved ikke, om det er en rigtig spiller, eller... Der er faktisk mange mats.
Se, det var en rigtig spiller. Og der fik jeg absolut enis. Så jeg skadede ham lidt, men det var ikke meget. Jeg tror bare, at taktikken er... Nu skal jeg lidt. Han... ...ved af... ...helikopteren. Det er akavet. Jeg tror, at taktikken er, jeg skal bare ikke møde rigtige spillere. Jeg skal bare nakke bots. Fordi så har jeg en chance. Og så skal jeg ikke gå i panik. Jeg skal bare prøve at tage det helt chill. Når der er angrebet. Og så må jeg se, hvordan fanden det kommer til at gå. Ej, nu tror jeg, at jeg falder på kat igen. Den her, den skal lige derovre. Og så skal vi lige nakke ham her. Som er en bot. Men det er lige meget. Fordi jeg skal lige over for det slot der. Oh fuck. Se, det kunne gå rigtig galt. og så gør vi det. Nej, så skal det gå rundt om. Skal lige komme her. Og så... jeg forstår stadig ikke, hvordan det her aim-assist virker. Det gør jeg simpelthen ikke. Så... Men der nakker jeg lige to bots, så det er fint. Oh shit. Det er også en bot. Tror jeg. Det var det også. Og men jeg er jo lige ved at dø, så... Ja, det kommer... Det er ikke godt, det her. Ej, det er også en bot. Skide godt. Han ser mig ikke. Ej, jeg fik ikke brugt mig. Hvad er det, jeg kigger ned i? Altså, det kommer aldrig nogensinde til at gå godt. Smed jeg også lige min tag der med en fejl. Og se, der er mere end en. Ja, og så... Nej, det var ikke meningen. Så skal vi lige... Nej, det var heller ikke det, jeg ville trykke på. Ja, og så... Det var ikke lige det, jeg prøvede på egentlig, men okay. Nej, nu kommer jeg til at trykke på den der. Ja, der bruger mange mats på det muligt dumt. Det var også en bot. Det er lige meget. Jeg tror, det er en bot-lobby, jeg kom i. Det er fint. Hvordan kommer jeg ned herfra nu? Sådan der. Ja. Hvad hedder en AR til mig? Det var også en bot, for den er sikkert fuldt skud. Ja, det havde den. Det var også nogle af jer, der fortalte mig. Jeg kan ikke huske, hvor det var. Men hvis de er fuldt... Altså... Ja, man kan se, det er bots, hvis de har fuld skud, når det er, man har nakket dem. Det var en ramp, jeg ville lave. Det var heller ikke meningen. Nej. Og så der. Prøv lige at være, hvor står du henne? Der. Ja, og det var også en bot. Men, igen, det er lige meget. Det er vildt gerne med. Vildt. Nej, du er ikke den, jeg vil tage. Nå, okay. Og så var der en herover. En anden bot. Sådan der. Og så... Nu bliver det vildt. Nej, jeg mistede. Sådan der. Sådan. Shotgun giraf. Skide godt. Så gør vi det, at vi... Nej. Trykker der. Og så går vi herover, og så tager vi... Nej, det gør vi ikke. Vi tager sådan der. Sådan der. Ja da. Sådan der. Den tror jeg er god, den der. Det tror jeg er godt. Og så... Ja. Nu begynder det lige stille. Sådan der. Og sådan der. Og... Sådan der. Smooth. Så... Knap så smooth. Jeg kommer over. Game, så havde jeg gået i et agency lige nu. Det kommer simpelthen bare ikke til at ske her. Det gør det altså ikke. Så. Ej, og skal jeg vil reload. Det var et forkert knap. Og så. Nu bliver han bange. Ja, nu bliver han bange. Det var jeg også blevet. Det var jeg også blevet til ham. Fordi nu skifter jeg til mit våben, og så. Se, det der. Det er fortjent. Og så. Skal vi lige bygge sådan her. Lige et lille hus her. Ja. Og så tager vi den der først. Det går, jeg skal køre der. Det er lige meget. Jeg tror, jeg af en eller anden grund har jeg har... Nu går jeg lige med det med musen. Jeg har... shit, nu kan jeg folk. Jeg gør sådan, at jeg bruger pickaxe på... Den her skal nok pickaxe i stedet for. Quick edits! What?
Det gik så hurtigt, jeg så den næsten ikke, jo. Vanvittigt. Og der er lidt ærgerligt, at jeg ikke lige rammer ham den sidste gang der. Sådan der. Kæft, jeg er god, man. Det er overhovedet ikke. Og sådan det time, jeg skal lige... Åh, den her skal jeg have. Den skal jeg have. Det er noget til. Så, og så spænger vi lige nogle væg her, og så, så er det. Sådan der. Så, nu sidder vi godt herinde. Huha, du er tæt på det der. Burde jeg tage et big shield? Ja, det burde jeg. Fordi jeg får brug for livet. Nej, for jeg gammer. Åh, brutal noodle. Det er en bot. Det navn, det kender jeg. Og... Åh, kæmpe laser til majonæsen også, det her. Kæft, jeg er god, mand. Jeg tror kun, det er bot. Igen, jeg tror kun, det er bot, jeg har nakket. Men det er fint. Det er fint. Det er derfor, jeg ligesom valgte at gå ind på den her. Åh, fuck, jeg har mange mats også. Ja, det er en rigtig spiller, fordi han er ingen helikopter. Men jeg kan høre to bots, der fighter i år. Ellers er det en bot, der fighter mod en henchman. Det kan også være. Det kan godt være, at det var en bot mod en henchman. Det var det. Okay. Så gør vi lige det, jeg vil lige laser ham her. Og den der. Det kunne rigtig galt det der. Det er... Ui. Det tør jeg ikke tænke på. Så... Løber vi. Åh nej. Åh! Oh! Det er også, det er også en bot. Det er lige meget. Det er lige meget. Jeg tror, jeg vil nej, jeg vil holde den der. Jeg vil holde den her. Nej, det er det, jeg vil. Sådan der. Ja. Åh, oh, shit. Det er helikopteren. Han skal ikke se mig. This is very intense. Der er ham der, og så er der en anden. Ja! Yeah. Ja! Yeah. Sådan! En mod en. Jeg skal ikke have en FG. Jeg kommer sind. Nej. Det, nej, nej. Så skal jeg lige... Så, sådan, og så... Åh, shit, og set. Og så... Ej, det går så hurtigt, de når næsten ikke. Nej, det er forkert knap. Så, sådan der. Sådan laver man den. Og så... Sådan, sådan, sådan. Ja. Yeah. Og så... Yes, og så... Og så... Og så... Og så... jeg er bange for at dø, det er bot. Okay. Nu gør vi det bare. Episk victory, Roy! Jeg tror, det der det var rigtigt. Spiller mig rigtig dårligt. Ej, jeg er glad for, at der er bots med i det spil her. Ej, det er dumt. Nej, det er dumt, det er dumt, det er dumt, det er dumt, det er dumt. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Altså... Var det episk win, mega hype, no-scope, sidste kill, alt muligt? Nej, det var det ikke overhovedet. Men jeg vandt. Og så er det godt værd. Kan man se match, der kan tage det, X, det den der. 17 kills. Jeg tror i hvert fald 15 af dem bots. De sidste to, det ved jeg ikke. Det var nok også bots. Men ved I hvad? Det tager vi simpelthen med. Det... Og så kommer der nok sikkert kæmpe clickbait til med mig med 17 kills. Også selvom det er bots, jeg spiller mod. Det er lige meget. Det er kæmpe clickbait. Ja. Tak fordi I ser med på den her lille controller-video. Jeg var meningen, jeg ville lave det sammen med en masse andre. Og så gør jeg det sådan lidt rigtigt, men folk har ikke rigtig været på her på det sidste, fordi de sådan går og venter på en ny sæson. Så jeg prøvede det her. Og det gik over forventning, trods jeg mødte mange bots. Det er sådan, hvad det er. Ja. Det var sjovt nok alligevel at prøve. Det bliver nok ikke noget, jeg kommer til at prøve lige forløbigt, fordi... Ja, det er kæft. Jeg kan finde ud af at køre race på controller og spille Rocket League på controller. Fortnite? Nope. Det kan jeg simpelthen ikke. Med turn to lobby, der går vi lige sådan her. Så. Hvis du kunne lide den her video, ja, så må I meget gerne smide den et like og abonnere på kanalen, hvis du kan kæmpe så pris på. Indtil næste gang, kan I have det rigtig godt. Hej.